Så jeg kan køre det safe and sorry. Ja, ja. Jeg har også en lille drone med, hvis det skal være. Nej. Det ser fedt ud, når du laver de der optagelser. Hvordan kan du sætte til bare at følge? Og jeg kører sidst igen. Okay. Langsomt. Ja. Fik jeg den her gang? Endnu en safari. Endnu en safari. Ser du? Lige til program. Jeg har været med oppe på gangen. Det er godt nok lækkert at udkigge på sådan en solskin hele tiden. Altså, det er bare... Det er sådan ligesom at være med på en anden altid sol.